nummer, det der. Det kan jeg godt sige dig, når det er bedt af satan. Jeg ved ikke lige, hvor vi ligger det her klip ind hen, men jeg regner med, at det gør os i starten. Så det her, det tilhører faktisk vlog 025. Bare lige, så du klar over det. Det er modtagelsen af min datter. Hun kom med footbåden. Hun kom med footbåden. Hun kommer lige her på den der footbåde der. Så det er det, der sker nu. Vi sidder bare og venter på, hun kommer ud. Dingling, dingling, bangling, dingling, bangling, dingling. Ud af banegården. Så det ser vi bare og venter på. Det er så hyggeligt at vente. Waiting for something exciting. Waiting, waiting, waiting. Exciting, exciting, exciting. Exciting. Ikke exciting, ikke exciting. Ikke exciting. Digga, digga, bum, bum. Jeg ved ingenting. Jeg har bare. Das. Velkommen hjem. Velkommen hjem. Ja. Velkommen hjem. Jeg er træt, for jeg bokser. Velkommen hjem. Jeg bokser, ja. Velkommen hjem. Tak. Godt. Hvor svært kunne det være? Jeg havde det også. Jamen, vi havde også dig. Jeg buksede det. Vi havde også dig, mand. Vi havde også dig. Så sidder hun bare og går nær af folk. Det er bare typisk min datter. Det er bare typisk min datter at gøre sådan noget. Der, simpelthen bare går nær af folk, mand. Bare tyst, min datter gør bare, det er simpelthen bare, men sådan er min datter bare. Hun er bare sådan en, der gør nar af folk, af alle folk, så gør hun bare nar af folk. Jeg skal lige fortælle. Jamen så fortæl det da, for det hele, I skal samme vej høre sidehår, og hentehår, og slikhår, og monobrun, og brun, bryn. Monobrun, ja. Nå, er han væk? Ja. Er han der ikke mere? Nej, han er flyttet for over et halvt år siden. Hold da op, det undrer mig også lidt, at du ikke har snakket særlig meget om ham. Min datter, hun kom hjem, så starter vlog 26. God fornøjelse. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og det her det... Velkommen til den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til... Nej, jeg kan ikke. Det kan jeg ikke. Jeg beklager mange gange. Vi er nødt til at tage forfra. Godmorgen, godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbass, min kanal, velkommen til. Så er der styr på den. Og det der er det, Kirsten. Hun har spist sin namnam. Tørkost namnam. Altså, hun er, mens hun havde menstruation, så var hun så præmenstruel, og ikke til at få mad i, og man skulle nærmest skælde hende ud, for hun gad at spise, og hænge hende op på en krog, og hænge hende ud i værkstedet, og slå hende med tørfisk. Jamen, det er rigtigt, det er jo noget værre noget. Det er det med barn. Så sidder han bare der og kigger yoghurt, skulle jeg til at sige, men det gør den ikke. Den sidder og kigger videoer på TikTok, eller måske Facebook, eller Instagram, eller et eller andet. De der videoer, der er så kort, at man kan nå at se 30 af dem på under halvanden time. Og samtidig, jeg støder på sådan nogle videoer derinde på TikTok, som faktisk er en 5, 6, 7, 10 minutter. Og det forstår jeg slet ikke, fordi jeg troede jo, det var meningen, det skulle være sådan nogle kort videoer på en 10-20-15 sekunder eller sådan noget, du kan ikke få mere presset ind. Men det kan man så åbenbart godt alligevel. Ved at sætte tiden ned og bruge anderledes, eller sætte en langsom video ind i en slow motion, eller speed den op i en... Jamen, jeg forstår det ikke, men du kan åbenbart godt sætte den ind, og det gør man så bare. Så nu sidder jeg og ser samtidig videoer på en 5-10-7 minutter eller sådan noget. Det er bare nederen. Både min datter og jeg står ude og ved at børste tænder. Og imens så har Kirsten simpelthen lige trisset herud. Sidder nu der og venter på, at vi går ud af døren. Men det er jo alt for tidligt. Min datter er ikke engang færdig med at børste tænder. Men alligevel så hun trisset ud og... Åh, hun er sød. Hun er en lille sød bruf. Og den lille søde bruf, den er så sød og fin og lille bruf. Nej, jeg kan ikke få tænder, så sød den her. Hun siger, hvor sød den er, den lille bruf. Har du lige måttet den? Har du kørt den ned over kanten? Ja. Yeah. Nej. Nej, du jeg kan ikke. Du, okay, prøv at se her. Vi bare kommer hen og siger, det kan jeg jo ikke jo. Nej, det er klart, når du bare gør sådan her. For helvede, barn. Koncentrer dig. Det gør den ikke. Prøv at se, hvad den så gør. Det har aldrig nogensinde virket, det der, mand. Det virker. Man er ikke så træt, men det gør. Man tager den der, ikke, og lægger den på, og så lægger man pres i den anden ende, ikke altså. Det kan jeg ikke med en hånd og et kamera, vel? Så sluk det lort, kamera. Ja, men du er Google! Jeg kan kraftigt få det nærbillede. Sådan her, kommer man. Og så se, hvad der kommer der. Jeg plejer ikke for så meget på. Nej, men så kan du fandme lade være med at komme og spørge min hjælp, mand. Mostakkebarn. Vi kalder hende Mostakkebarn ude i byen. Der er hun kun kendt som Mostak.
Så kører sådan en møgbunk rundt. Det er jo lige der møgbunk. Kom møgbunken. Det var bare lige det, jeg viste jer, det der med Kirsten. Jeg synes, det var så sødt. Vi er på vej ud af døren, vi er på vej til Hobro. Så målt til et barn, der skal afleveres. Og den er 56. Og Kirsten, hun er foran. Ej, jeg synes da, det var lidt nuttigt, at den lille buffe bare lige kravlede derud og så sige. Jamen, så sidder jeg lige herude og venter på jer. Det var da bare, helt godt gjort af dig. Lille Kirsten P. Vi har det her lort, mand. Og så er vi klar til at smutte afsted. Så er mit barn også sur nu. Ad! Jamen i det mindste er det ikke ulegyld, du står og børster tænder i, så det kan jo være sådan en rimelig taknemmelig over. Der svarer det så til, at man har brugt 20 normale juletræs, og gevinsten træder ligesom først i kraft herefter. Ja, det er sådan, det skal forstås, ja. Og hvordan kommer du frem til det her? Et hele mit liv igen, så har jeg gjort det mål. Ja. Så når jeg bliver 30 eller hvad? Så når hun bliver 30 år gammel, så har hun brugt et juletræ tilstrækkeligt nok mange gange til, at det kan redde klimaet. Men det skal være plastik, Grøn. Det skal være plastiktræ. Fordi hvis det ikke er plastik... Ah! Fik hun dør! Hun gik ind i en dør! Eller døren valgte faktisk at slå hende ud. Det var også meget skægt. Uanset hvad du siger, så er det skægt. Det var mega sjovt. Man så lige min datter, hun fik en dør i hovedet. Dunk! Kæft, det grinede vi meget af. Kan I huske det? Eller det gjorde jeg i hvert fald. Forbrugte og turist, det var lige godt pokkers. Dem har vi ikke mødt før. Men det er dem, der kører rute 2, så åbenbart. De har også problemer med poten og få den op. Hvad, skal du lukke alt varmen ud af min køretøj, din lille afføringsbarn? Hvor poten er? Nej, hvor er hun henne? Jeg har ondt i mit øje. Hvad har du? Har du ondt i dit øje? Har du ondt i dit øje? Har du ondt i dit øje? Jeg kan lide det. Lille barn var oppe at flyve. Lille barn kan ikke lide det. Lille barn, farvel. Farvel. Hvor er din hue henne? Jamen, det ved jeg faktisk. Nej, men så find ud af det for satan. Til i morgen. Har du glemt den op hos de der botnakker der? Nej. Nå, du godt. Hvor er den så henne? Det håber jeg for dig, altså at bære lager, du ved det. Sådan. Ah, man bliver lidt træt af den der. Bidu. Det minder mig forresten om min lyd i arbejdstelefonen, som også er bare mega træs. Bidu. Sådan. Så er vi klar på resten. Og tør bus. Men først skal jeg lige hjem og byde de nye abonnenter velkommen. Og så skal jeg lige køre den lange vej, mens I gør det. I dag kan jeg ikke gøre det. Han holder for tæt på. Han holder for tæt på. Så kan du tænke over, hvordan man kommer. Det gjorde han ikke, nej. Det var det nemt tæt på. Jeg ikke... I mistede lygten af din lille... samlede klimabelastning. Nej, det var ikke så godt. Peter, han kommer lige der. Det var Peter, og han hilste i dag. Ah, det var så godt. Man bliver glad i lån, når Peter han hilser. Det gør man bare. Vi kan godt lide Peter. Peter han søg. Selv navngiv dig. Det kan jeg så godt mor mig derovre. Det kan jeg sgu godt mor mig over. Peter, du hedder Peter. Ja, det gør jeg faktisk. What? Ja, det er min mor, hun har givet mig navn. Yes, vi er på vej til dig, julemand. Det sagde jeg også i går. Det er ligesom om nogle ting her, de kører lidt i ring, når man snakker meget med sig selv og kamera. Jeg sad lige og spekulerede i, om der er noget galt i det billede. ja, det er der. Altså, der var jo dengang, da min farmor og farfar, ikke også? Der kommer lige en anekdote for det virkelige liv, kan I mærke det? Skal vi have noget lys på, så jeg kan se anekdoten også? Det er anekdoten, den her. Farmor og farfar har rendt rundt og filmet alverdens ting og sager på et hjemmekamera. Og det var lovligt og alt muligt. I dag der er kraftigt... I dag der er saftsusen kommet så mange restriktioner, så det halve kunne jo være nok. Fordi at folk ikke forstår det der med, at der er også noget, der hedder privatliv. Jeg synes, det er sjovt at sidde og se min farmor og farfars gamle hjemmevideoer. Men det er ligesom om, det eksisterer ikke rigtig længere, det der bare hedder hjemmevideoer. Jeg kan huske, der var det, der hedder Amerikas sjoveste hjemmevideo. Og så var der en eller anden, der stod og lavede en masse jokes og spøg og spøg med dem, der... Det gik ud over i den video der. Men pointen var bare, at jeg husker min far og far, for de filmede alle steder. De lavede video alle steder. De var på Mols, de var på Ærø, de var på Fanø, de var på Rusland. Og de var... Det er ikke engang løgn. Jeg har sådan en fantastisk togstation. Utrolig stor togstation under jorden. Filmet af min farfar. Og endnu bedre, det er, min farfar han står... Min farfar han går lidt i selvsving og for at drille min farmor. Han tager lige en tur rundt ude på badeværelset, ude på WC'et. Ja, der har vi så WC'et. Det er så vist brusekabinen og brusenischen, der er derovre. Det er et spejl. Nej, det er jo mig. Hej, hej. Ej, Ellis, hold så op med det der. Jeg forsøger bare at gøre ligesom dig. Virkelig give dem en ordentlig rundtur. Og det er sjovt nok, fordi der er kun de to til at se de videoer.
når de så delte med familien. Lidt ligesom man kunne dele, de hedder slides, og ikke ligesom når I tænker slides på IT-programmer og sådan noget. Det er en plastikramme, hvor der er et billede i, og så kan du sætte den i en lysdims, og så den lysdims, den kaster lys op på væggen, og så bliver billedet faktisk forstørret. Jeg vil bare sige, at min far og farfar, de har brugt meget tid på sådan noget. Rejste meget omkring, tog mange billeder, og så så de, hvad var det, jeg vil sige med de her billeder der? Det var, at når man kom hjem fra ferie, så sad man gerne familien og spiste sodavand og drak popcorn og sådan noget der. Og hyggede sig med det, mens man sad og så de her billeder af de her mennesker, der havde været i udlandet. Hvor de bare sad og fortalte, at det her det er så, og det her det er så, og det her det var bare så hyggeligt. Og det her det var bare godt, og det her det var også bare, og nej hvor var det bare spændende, og I skulle have været der. Jamen det var vi ikke, vi blev ikke inviteret med. For dalen mennesker. Og sådan kan man så blive væk også, men det gjorde man ikke. Jeg vil hermed sige tilbage til studiet. Det er så her i videoen, hvor vi plejer at byde nye abonnenter velkommen. Men der er ikke kommet nogen nye til ved navn. Men jeg kan se, at der er kommet et par stykker over på selve kanalen. At den er steget til 78, tror jeg det var. Så tilbage til videoen. Tilbage i bussen. Da jeg tændte kameraet, der stod det på 73, så jeg bare den åd 1% af gangen, der er bare koldt i dag. Jeg tror, den sluttede på 68 eller sådan et eller andet. Det var da jeg sidst kiggede, så tænkte jeg, jeg må nok hellere skynde mig ind ned i resten af batteriet, fordi der er tydeligvis ikke ret meget batteri på sådan en batteri. Eller, det ved jeg ikke. Velkommen tilbage til bussen. Så er vi ude i Tyre, vi skal ud og hente skolebørn. Og der er lidt lys til der, så kan I se mig. Jeg lader mærke til, den gule farve, den er ikke så pæn, faktisk. Men så ved jeg ikke, om det kunne om. Nu er der mørkt udenfor, så kan jeg ikke rigtig vurdere, hvad farve har vi med at gøre udenfor. Hvidbalance, det er den, jeg tænker på. Der går lige lidt nørd ind. Så nu tager den nok kun efter det der. Fordi i går, der var solen stadigvæk over, og havde lampen tændt. Og det gør jo så, at den skal vurdere, hvilke hvidbalance er der mest af. Og hvad skal jeg gå efter? Ja. Kommer en bil der, kommer en bil der, kommer en blinker der, så kommer blinkeren først. Ja, det må gerne være i dag. Kan du tænke dig at bevæge dig i dag? Det kunne være rigtig hyggeligt. Jamen, man bliver sgu lidt frustreret, når folk de bare sidder og glor, i stedet for at koncentrere sig om det, de skal. Fordi jeg kunne have været ude to gange nu. Men en gang imellem, så irriterer de sgu mig. Mennesker irriterer mig mere, end hvad de har lov til. Så bliver man lidt galt, ikke? Hvad var jeg ved at fortælle sig? Så bliver det hvide balance. Det er også lige meget. Hvor meget procent batteri? Det er lige meget. Han så ingenting, fat ingenting. Han tænkte, hvad fanden er det for noget? Hvad er det helvede for? Hvor er bussemand? Det er det, jeg vil sige. Jamen, jeg bliver så negativ inden, men nej, jeg bliver så glad, fordi de ikke gider hilse. Fordi de ikke kan genkende mit lækre ansigt. Det er det, jeg bliver negativ over, man. Jeg er så lækker. Lækker. Også når jeg ikke er barberet, fordi jeg er faktisk overhovedet ikke barberet i dag. Ja, ikke. Det der er lige. Altså, hvad er den her der? Men så sidder hjelmen og bedre fast, for der er ES-brug, det er godt nok koldt i dag, og den er kun 0,5 minusgrader, og i min bil laver den minus 1 grad. Det er ikke engang tæt for varmen herinde, det er fuldstændig åndssvagt, men det er jo vanvittigt. Nu får den noget blæs, og lige med så larmer det rigtig meget. Når det så larmer rigtig meget, så bliver det lidt svært at høre på rent siger. Så jeg ryger bare ind i lommen, når man ser, om batteriet det overlever resten af dagen. Det vil finde mig ud af, det ved vi. Det er så spændende, kan I ikke mærke det? Man bliver sådan helt glad indeni. Okay, han blinker i god tid, men han har jo delt nemt dårligt til at bevæge sig op i den anden. Men når de blinker i god tid, så giver jeg dem plads. For det synes jeg, man er fortjent, når man indikerer i god tid. Det gjorde han. Der var han sgu god. Der var han dygtig. Det var det, vi gjorde, så gjorde vi nemlig det. Så gjorde vi det, at vi gjorde det. Så jeg har lyst til at synge sang, og jeg kan ikke synge. Og det er fuldstændig rigtigt, pæs. Jeg beklager mig. Jeg beklager mange gange. Jeg kan være en fløjte, eller jo, jeg kan godt pifte, fordi jeg åbenbart laver piftvideo. Og jeg tror også, at jeg fløjter falsk. Men ellers så skal man fløjte ligesom King Julia. Hvad er han, ikke det? Kong Julia, ja. Det er mere god fløjter. Jeg synes, tegnefilm er fed. Alt kan lade sig gøre. Det er ved at være længe siden, vi har været over at hente ham her, der kommer lige efter skolebørnene. Men det er sådan set det, vi er på vej over for at hente nu. Så jeg håber, jeg troede faktisk, han var blevet så rask, at han selv kunne tage bus eller cykel eller et eller andet frem og tilbage. Fordi han har smidt krykkerne og humper lidt rundt og sådan noget. Men altså, hump, det kan man jo altid. Så vi er på vej over for at hente den bedte fyr, så han kan komme i skur op på Støvring Gymnasium. Så det er det, vi har. Det var da utroligt. Altså, så en lille kryds her, så er der altså utrolig meget trafik. To lyskryds lige efter hinanden. Eller det er så ikke lyskryds, for der er ingen trafiklys til at dirigere os rundt. Nå, han valgte alligevel at stoppe. Det var meget fornuftigt. Klygtigt valg. God dreng. Har smidt skolebørnene af. Det var bare det, jeg vil sige. Og så er jeg på vej over for at hente ham der, der skal til Støvring Gymnasium.
Hyperfyrsten er lige efter ringen, og han har så sendt mig til Aalborg Gymnasium. Nej. Han har sendt mig op til FTZ op i Aalborg. For jeg skal have en servopump. En eller anden servopump. Sådan en pump, der server helt vildt. Åh, sådan en må da være god at have med i en tenniskamp. Nej? Okay. Jeg laver bare skægge. Serv! Åh, oh, det er bare, det kan jeg godt lide. Det skal jeg ikke. Hvis I ikke lignede, så er det bare jeres fejl. Så en tur til Aalborg, op og se, om vi kan finde en servopump op hos FTZ. Så er den henne, så kan vi sådan set køre ned til værkstedet og aflevere den, og så kan de få fikset noget mere på min bus. Jeg begynder at blive sådan lidt bekymret for, hvor meget der er galt på den bus der. Og jeg er ikke sikker på, at jeg kan komme den her vej ud, men nu prøver vi. Fordi jeg kan se, at han kom ind den anden vej. Der er en anden vej! Og ellers så kan jeg ikke komme ud den her vej. Jeg ved ikke, om den her den bare kører rundt og rundt. Ej, det kan jeg godt. Jeg kan godt komme ud herover. Fæ. Jeg kunne sikkert også have været kommet ind den her vej. Hold op, det er bare container af 40 fods med dæk. Hold da. Jamen, får du oplevet noget herude nu, det kan jeg godt love for. Tjekker selen på, inden jeg begynder at bippe, Brian. Det er en god idé. Planen gør lige over på den anden side. 20 km. Chimel! Ja, så det må vi nok have undgå. Så håber jeg, at jeg kan komme hjem og få redigeret herefter. Men det må tiden jo vise. Det kan godt være, at jeg får nogle opgaver over på virksomheden. Det ved man ikke. Ja, det er træls at leve i det uvisse, men sådan er livet. Den står på 4 streger lige i øjeblikket, og jeg kan ikke komme over til den tank, som jeg gerne vil over til før... måske i morgen. Fordi herfra, så kører jeg over på værkstedet, og så kører jeg højst sandsynligt hjem, hvis jeg er heldig. Hvis jeg ikke er heldig, så bliver jeg sendt på noget andet, og der vil bare være rart nok at have noget brændstof. Så vi kører altså ind på den der hedder Cirkel K og laver ballade. Fordi det er bare sådan der. Så der skal tankes. Så er den blevet afleveret over på lageret. Jeg har lige holdt lidt igen med at optage over på lageret, fordi efter den situation, der var den anden dag. Men jeg smed bare kassen af, og så kørte jeg igen. Og jeg nåede så også lige smidt GoPro på gulvet. Ja. Eller på gulvet på jorden på et eller andet. Jeg vil hjem, og så vil jeg se, om jeg kan få redigeret lidt, og så vil jeg vente på klokken 12 børnene højst sandsynligt. Fordi de skal hentes i dag. Kun det er faktisk kun om fredagen, at jeg ikke har 12 børn. Eller det ved jeg ikke, om det er træls, at man ikke har dem om fredagen. Det er egentlig okay. Det går nok. Det går nok. Men det lyder som om, at min bus den nærmer sig efterhånden en færdighed-agtig eller andet. Der kunne være glat der. Åh, der kunne være glat der. Hvad hedder det? Det hedder tørvand. Nej, det gør det ikke. Smeltevand. Ja, det er smeltevand, det hedder. At rende ned over vejbanen og lagt sig på vejbanen. Og på grund af, at vi har en minusgrad, en enkelt minusgrad, så er det nok til, at det kommer under frysepunktet, og så fryser det til isen og ligger på vejbanen. Jeg sad så bare og undrer mig lidt over, hvordan kan det egentlig være. Der er sindssygt koldt i dag. Som i sindssygt koldt, altså. Jeg er helt dum, at jeg ikke tog huen på, dengang der var stor tanke derovre, fordi det burde jeg have gjort. Jeg stod og frøs fingrene, jeg stod og frøs arme og hovedet og krop og hals og alt muligt. Det er lige til at blive syg af, når man ikke pakker sig ordentligt ind. Og det gjorde jeg altså. Der var lidt en klump. Der er klovn. Ja. Klovn. Vi er på vej hjemme af. Redigere. Og så lige sige hej til Kirsten og sådan noget. Men jeg tænker bare, vi ses ude i bussen igen til klokken 12 børnene. Yeah. Det har jeg jo. Der sker altså ikke noget, når jeg sidder der og bare redigerer. Så sidder jeg bare og redigerer, der sker ikke noget. Det er bare det, der sker. Der sker bare ikke et ski. Apropos ski. Det kunne godt være, at jeg skulle tage at gå gennem haven. Fordi jeg var lidt på den lade side, for jeg gad ikke have sne ned i mine kloks. Dengang der var sne. Og Kirsten, hun skulle ud på Mulum. Så har hun jo bare blevet lukket ud i haven, og så havde jeg tænkt. Det går nok. Jeg var så lige ude at gå den anden dag. Det var sådan lige før det blev mørkt, jeg kunne ikke nå at samle dem op alligevel. Så jeg tænker, det skal være en dag, hvor der er lys. Hvis det skal gøres i weekenden, så skal det edersprudere mig gøres i dagstimerne her, mens... Men så det vil sige, at jeg skal nå at blive færdig med at redigere, så kan jeg gå ud og samle det. Hun er lortet op, og hun er en med, at jeg tror slet ikke, min hund den skider så meget. Men det gør den altså. Den er rimelig fuld af lort, den lille buff. Og den er ikke særlig stor, så det, jeg synes faktisk, det er imponerende, at der kommer så meget ud af den. Det er ligesom om, hvad der kommer ind, det kommer også ud. Selvfølgelig gør det, men der er også noget af, der bliver brugt, ikke? Til fiber og muskulatur og sådan noget. Ikke også? Vi lige holdt sig af kadaver, så det bliver kadaver. Og så tænker jeg lige, at det skal jeg samlet op. Det kan godt være. Jeg skal et eller andet i weekend. Ja, der skal jeg noget med min datter. Jeg har lovet hende at køre op til Aalborg, så noget med hendes mor eller sådan noget. Det er lovet hende. Så det må jeg hellere overholde også. Jamen det kan godt være, vi ses derhjemme. Jeg ved det skudt. Skudt. Så jeg tænker bare, vi ses næste gang, jeg tænder kameraet. Og hvor vi så end ses henne, det ved vi ikke. Men det bliver spændende. Kan I mærke det?
Så er jeg på vejen igen. Jeg nåede ikke at få spist, og jeg nåede ikke at blive færdig med regeringen. Det vil sige, at jeg nåede heller ikke at samle hunde her med mig op. Det kan godt være, at jeg skal nødt til at udskyde det til weekenden, fordi jeg har noget mere tid at give jer. Jeg er på vej over efter en tur, som ikke er på mit vognløb. Überfyrsten ringer lige og sagde, dobbel, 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 dobbel. Og så siger jeg, okay. Og så er jeg på vej efter det. Og god hjemme, om bossen så ikke ringer lige bagefter, og så siger, du kan lige hente din bus bagefter. Ja, jeg kan også lade være, jeg kan få noget æg her. Nå, okay, god, hej. Så jeg er ikke god på tom mave, det er jeg bare ikke. Tom mave skal man bare ikke have, fordi du tænker ikke rationelt, du tænker ikke fornuftigt. Og du kan ikke bevare ro, du kan ikke bevare sind, du bliver hurtigt ild, og der er sådan knækker koden. Det er der ikke nok at gøre. Sådan er det bare. Og dem, der siger, at jeg kan gå helt uden. Ja, det kan godt være, du går og spiser uden en hel dag, men det er heller ikke sikkert, at du er særlig rar at gå op og ned af en hel dag. Jeg siger det bare. Så derfor, altid sørg for at få lidt i maven, få noget at spise, det er en god ting. Jeg er på vej over for at hente en, og så skal jeg faktisk få et andet vognløb. 173 vognløb, det har jeg lige fået. Så kører vi lige det. Det var så to NT Flex-ture frem og tilbage. Den ene, det var en ung pige på 28, og den anden, det var en af de kære gamle pensionister, som jeg plejede at køre med. Før der blev skiftet om og byttet rundt på ting og gjort ting ud af vane. Og det var så en pensionist, som jeg plejede at køre med, og det var mega hyggeligt. Det var mega hyggeligt. Vi fik lige snakket om gamle dage, og hvordan og hvorledes tingene de var, og om der var sket noget siden sidst, og fik en god opdatering, du ved. En opdateringssnak. Så nu er det hjem igen, og så har jeg lige en halv time, hvor jeg måske kan nå at få lidt at spise, inden jeg skal op og hente skolebørn kl. 12. Så må vi se, om det kan lade sig gøre for... Altså, ikke fordi jeg bliver sur og knotten i det klokken 12, og jeg ikke har fået noget at spise, men jeg ved bare, at mit tarmsystem, det begynder bare at knurre, og det irriterer mig også. Jeg bliver bare let og irritabel, og der er ingen grund til at gå og tisse folk af, eller... blive sur og knaven eller et eller andet. Det er ikke fordi, jeg bliver sådan. Men hvis jeg kan undgå det, vil jeg jo hellere end gerne det, ikke også? Der er ikke noget som at gå med en sulten mave. Jeg hader, når klokken er 4, og jeg bare vil gerne hjem. Og så skal jeg lige vente på datteren, og så skal vi have noget at spise. Altså, vi spiser samtidig klokken 5. Fordi vi begge to har en knurrende mave. Du skal tige stille, mand. Tige stille, jeg sidder og kører på de hvide striber. Det skal jeg lov til, det er mine hvide striber. Alle andre synes også, det er deres hvide striber. Ja, det er rigtigt. Og der er en Skoda her. Vi ligger med hunder. Jeg lægger bare en Skoda lige i mosten på mig. Og landevej, der var det, kan jeg se. Overhæld, eller... Vi ligger med hunder. Nej, vi gør ikke. Vi ligger kun med 80. Vi må ikke køre hurtigt, det ved jeg også alle sammen udmærket godt. Jeg har et batteri på 100%, mand. Det er ikke så tit, det sneer. Og slet ikke i det her vejr. Og slet ikke i det hele taget med GoPro-batteri. Og slet ikke med et falsk GoPro-batteri. Hvad siger den til nu? Det er ikke batterierne, det skal dreje sig om, Brian. Nej, det er også rigtigt. Sorry, min fejl. Nej, jeg vil gerne sige, at vi er på vej over til klokken 12, børnene. Og jeg har en cyklist, der går ud på vejen. Jeg går der herude efter, mand. Sindssygt kvindmenneske. Det er sindssygt kvindmenneske. Min bys kan jeg køre over hente. Men ikke lige nu, og det er også det, jeg sagde. Min bys. Ikke lige nu. Måske senere. Og det bliver så åbenbart, når jeg har afløbet mine 12 børn, fordi så kommer der noget stillestående tid derimellem, hvor der højst sandsynligt ikke kommer noget. Og så kan jeg så lige tulle over på værkstedet, hente min bus, og eventuelt lige tjekke op på brændstof, og eventuelt op tjekke op på AdBlue. Det var derfor, den røg ind, faktisk. Det var fordi, at den AdBlue, den bimmel og bammel og larmen. Og så har man det jo rigtig godt, når ting, de bliver lavet. Så kan jeg putte AdBlue på igen, fordi der var 4 streger, 5 streger tilbage eller sådan noget. Ja, det tror jeg. Så det kan vi også lige putte på. Og så kan vi tjekke for sprinklervæske, og så er det hurtigt gået 5 minutter. Og så over tank, og så er spørgsmålet, om jeg så skal til Skørping eller Arden bagefter. For det ved jeg jo Überfyrsten ikke endnu. Han arbejder på det, men han ved det ikke endnu. Ja, eller yes, eller kanon, eller fe, eller den fikser vi lige. Eller det var klar vi bare, eller det ordner vi, fordi vi er seje. Det blev så ikke til noget med at skifte bus alligevel. Køretøj. Det blev ikke til noget alligevel. Fordi AdBlue'en er åbenbart stadigvæk tilstedeværende. Den der fejl, der skulle have været fikset, der ikke blev fikset. Jeg ved ikke lige, hvad de har forventet, om AdBlue'en den bare forsvandt ved at rode motoren. Jeg ved ikke. Jeg ved slet ikke, hvad der er sket med den, for jeg har ikke været der til at holde styr på den eller øje med den. Så der er ikke nok at sådan er livet. Vi må vente til, den er fikset. Så jeg blev ringet op og så sagt, nej, det skal du ikke alligevel. Nå, okay, så bliver jeg bare hjemme. Så Überfyrsten sagt Skørping skole kl. 14.00 til opsamling af en eller anden på den vognløb. Så der skal jeg bare være over klokken 2. Og det tager en lille halv time om at køre herfra hjem fra mig og så derover. Så det er jo fint nok. Så jeg er på vej hjem igen. Så kan jeg lige nå at redigere en lille times penge, og så er det altså dirsdag.
Og så passer nok med, at jeg har den tur, og så skal jeg tilbage og hente mine skolebørn klokken... Nej, 15. Og så er der ikke mere for i dag. Så min datter, hun har skrevet, far, må jeg gøre en tærmænd? Og så tager hun over til hende der veninde der, og så er det sådan det her. Sådan bliver det bare. Og hvad gør vi så bagefter? Jamen, så jeg skal så selv have fundet ud af noget aftensmad igen i dag, hvilket irriterer mig lidt efterhånden. Men det går nok. Jeg må finde en nem løsning at have i skabet, hvor jeg bare kan sige, min datter tager derover godt sæde af det der. Slut, prut. Så er der ikke mere. Åh, det var næsten 3 Toyota på stribe. Det var kun 2. Og en Hyundai. Så jeg skal have fundet et eller andet nemt spiseligt at have på standby til de dage, hvor min datter hun besluttede sig for, at hun vil det der. Alle de andre dage, der skal jeg gerne være i stand til at tage et eller andet op i fryseren, så sige, det er stadigvæk frikadeller. Jeg har taget 2, 3 til middagsmad. Og så er der stadigvæk 5-6 stykker inde i køleren. Min datter tog en med i går og en i morges i skolen. Hun kan godt lide dem. Og det er jo fedt. Sådan noget, det er luksus at vide, at ens børn godt kan lide ens foie. Så ved man, så er det ikke helt skidt. Og især når det er så sjældent, jeg konkurrerer i køkken. For mig er frikadeller at konkurrere, okay? Det er at folde sig ud i køkken, når jeg er så dårlig i køkken. Pasta og pølser og ketchup. Det kan du altid få. Ult i. Så er der delen af med sprut på batteriet, der er 100% igen, og vi kører bare derude af døren, og jeg siger det. Jeg får opmærksomhed, jeg kører frem lige for dem. Hvad er det, du kan sige? Jeg egentlig bare gerne sige, at Yberfyrsten han ringede til mig, og så sagde, du har den der tur der. Og det er klokken 14 over fra Skørping Skole, og ikke klokken 13.55 over fra Arden Skole. Så jeg kommer til at køre med nogle, muligvis nogle nye, jeg er ikke sikker. Nå, jeg fandt så ud af, at det må jeg ikke sige. Så jeg kender den ene, den tror jeg har kørt sammen med min lille læbepige. Og så kom frem til, at de kender hinanden, og de har det også godt sammen. Og det er fint nok og sådan noget. Men jeg tror simpelthen, den her pige, som jeg skal op og køre med nu, hun har en søster. Kan jeg lidt forstå på det hele. På mellemnavn og efternavn heldigvis. Så det er dem, jeg kører op og henter nu. Tror jeg faktisk godt, jeg ved, hvor de bor. Men det er bare mega træls, fordi det er sådan en kort lille tur. Og så vil de sige, at jeg er mega hurtigt færdig bagefter. Og der kan jeg være den noget hjem eller tilbage til skolen. Jeg kan snille noget tilbage til skolen overfra, hvor de bor. Men jeg kan ikke nå hjem, og det er træls. Hvorfor? Fordi så kan jeg ikke lige nå at redigere noget mere. Jeg kan redigere. Ligesom om jeg har mistet nogle redigeringstimer i dag. Rundt det kørsel der til Ola. Måske en time. Jeg har fuldstændig meget, jeg har bare mistet noget. Det er bare det. Og så har jeg kørt en masse andet, som jeg ikke skulle have kørt, som jeg har kørt alligevel. Og der mistede jeg også noget redigeringstid. Og det er bare hårdt at miste redigeringstid, fordi min datter troede jeg så ikke kom hjem. Hun kommer så hjem alligevel. Jamen altså, det er ikke til at finde ud af med den ungdom nu. Det er ikke til at finde ud af, at de flager rundt, som vinden blæser, og gardinerne hopper og danser, og det er lige godt roligt hele nu. Vi ser, der er en ting. Nej, det var det ikke. Hvis du bare tændte ligesom min bus. Da jeg kom ud til min bus, så var der lys på lygter. Det var det også på den der. Det var simpelthen den tur. Den gik ikke særlig godt. Jeg kørte på alle mulige kantsten og alt muligt, og jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg plejer at levere meget bedre service. Og hende pigen der, den ene af dem i hvert fald søskende, havde kørt med mig før, som sagt. Og hun vidste godt, hvad jeg snakkede om, fordi sådan plejede jeg heller ikke at køre, så det vidste hun også godt. Og så tænkte jeg, det var da noget mærkeligt noget. Hvad, jeg havde nok lige en dårlig dag der, eller sådan et eller andet. Jeg ved ikke. Vi har lige en rundkørsel, og vi skal ud af den vej der. Sådan der. Og normalt så plejer jeg altså ikke at køre så dårligt, det sagde jeg også til dem, og det beklager jeg så mange gange. Men vi nappede nogle kantsten, og der var lidt huller i vejen, og jeg forsøgte at dreje udenom cyklister. Det virker lidt voldsomt faktisk, og det er lidt kære, det var ikke meningen. De små piger... Ej, de er vel en 12... Nej, de må være en... Den ene må være en 16 stykker, 17 stykker, fordi... 16 stykker, 15 stykker måske. Fordi at hun har min læbeveninde som klassekammerat, og hun er 16. Hun går ud af skolen til sommer. Det bliver jeg bare så ked af. Det er en af mine favoritture at køre med. Dengang da Yberfyrsten han begyndte at give mig andre ting og sager, som jeg så skulle køre med i stedet for. Nøj, hvor blev jeg ked af, mand. Han tog mig bare stille og roligt fra mig, fordi hun fik andre tider. Og så fik jeg nogle flere pensionister og noget andet pensionistværk, jeg skulle køre med, der er meget vigtigere. Det synes jeg så bare overhovedet ikke, det var. Så de mente aldeles ikke, at jeg havde tid eller mulighed for at køre med min skoleelev der. Så hun fik det stille og roligt lavet om tilbage til den tid. Men nogen så ved at vikle det ud igen, fordi jeg tror nok, det var torsdag. Fredag, så er det 14. Torsdag, så er det klokken 15. Men det er stadigvæk med mig, men så er det med en fuld bus. Og så snakker vi ikke på den måde, som vi plejer at snakke, som er rimelig frit. Hvilket er mega hyggeligt for sådan en lille pige som hende. Og jeg hygger mig også mega meget for sådan en voksen mand som mig. Mega hyggeligt. Og så kommer så her i dag, har jeg så fundet ud af, at hun åbenbart også om onsdagen skal hjem klokken 15.
Så det er en dag mindre i ugen, hvor vi heller ikke får snakket, som vi plejer at gøre, hvilket er mega hyggeligt. Så normalt så havde vi mandag, tirsdag, onsdag og torsdag til at snakke tøsesnak. Men det slutter stille og roligt, fordi så var der torsdag fjernet, så blev fredag, eller så blev fredag fjernet, og så blev nu onsdag fjernet. Nu er kun tirsdag, og mange af gangene, så skal hun til noget, hun har sådan en, hvad hedder det, sådan en, det hedder ikke en voksenven, det hedder en støttepædagog, eller en støtte, nej, det hedder det heller ikke. Det hedder en, jeg kan ikke huske det. Men det er sådan en person, man har tilstøbet sig, eller tilskrevet sig, eller man har nogle visse timer om ugen med, eller et eller andet i den stil. Det er så der, hvor jeg så ikke skal hente hende heller. Men mindre den der ting, den er syg, så må jeg have lov at hente hende. Men ellers så plejer hun med afbud og sige, nej, du behøver ikke hente mig i morgen tidlig, fordi, eller i eftermiddag, fordi sådan. Nå, okay, så lad jeg være med det. Så lad jeg bare være med det. Så må jeg finde på noget andet at lave. Så det gør jeg så. Finder på noget andet at lave. Og så redigerer jeg, eller... Ej, der er så også rimelig mange 12 børn efterhånden. Der plejer kun at være hende. Så når det var, at hun meldte pas, jamen, så skulle jeg bare blive hjem. Eller sige til Überfyrsten, at den tur, den var ikke eksisterende, så han kunne godt putte den på en anden, hvis han havde lyst til det. Han havde brug for mig et andet sted eller noget. Det har han så også benyttet sig en gang med. Det var mega smart jo. Lidt ligesom han gerne lige vil have, at jeg kørte den her tur nu her, ikke? Det var også mega smart. Problemløst. Så over til Skørping Skole, som jeg sagde. 14-13 afleverede jeg dem. Og jeg skal først hente 15, og den er 14-17 nu. Der var mega lang tid til at sidde og kugle lure. Og så i en kold bus, hvor oliefyret alligevel ikke virker. Oh my god. Nej, jeg ved faktisk ikke, om oliefyret i den her virker, for den har jeg ikke prøvet af. Den her har jeg ikke prøvet af, tror jeg. Fordi den her, den trækker ikke til højre. Den her trækker ikke til højre. Ja, det er højre. Ja. Og jeg skal lige... Jeg kan godt en gang imellem kan jeg godt blive side... Hvad hedder det? Sideblind. Ikke super god til side i hvert fald. Eller... Hedder det ikke? Sider. Hvad side? Højre side? Vestre side? Højre side er den, du siger goddag med. Det skal jeg samtidig lige sige til mig selv før. Og nogle gange så sidder en kunde og siger, det er den side af højre og vestre side, så sidder jeg vestre side. Det er højre. Det er vendt. Og så kigger jeg lige på spejlet. Hvad side sagde du? Og så peger den. Fordi spejlvendt, det kan jeg godt. Det er ingen problem. Spejlvendt, det er jeg faktisk mere god til. Synes jeg selv. Tror jeg nok. Er ikke det? Oh, der. Det synes jeg. Nej, det er jeg ikke. Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er ikke super god til noget som helst overhovedet. Så I skal aldrig komme her og tro, at jeg er super sej til noget. Jeg kan ikke finde ud af noget. Jeg ved heller ikke, hvordan man betaler skat, så I skal aldrig komme til mig. Jeg satser bare på, at tingene de kører, og så går det godt. Nu er hun lidt blondin. Og lidt blondin, og der blinker. Hvorfor blinker du så sent egentlig? Det synes jeg, det er rimelig kriminelt. Det er da mega kriminelt. Og så en voldsom Volvo. Er det bare fordi du kører rundt i en kampvogn, så kan du bare tage det stille og roligt, eller hvad sker der for dig? Er du sindssyg på din ansigt? Det er jo helt det samme som om torsdagen. Hvad er det for en ævle fyr? Det ved jeg heller ikke. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skulle starte det ud, så jeg sagde bare nøj. Jeg har kørt skolebørnene. Jeg er på vej hjemover, og jeg holdt i, lige omkring en halv time cirka. Og lavede ingenting efter, at jeg smidte de der to søstre af. Så er der ikke sådan set hvert andet at lave, og så er nu jeg bare på vej hjemover, og så skal jeg forhåbentlig have et eller andet at spise. Men jeg ved det ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal have at spise. For jeg havde ikke planlagt min datter, hun skulle komme hjem. Jeg tænkte, jeg åd noget med de sidste frikadeller eller sådan noget. Eller i hvert fald to af dem. Nu ved jeg så ikke, om vi bare skal have to frikadeller hver, og en gang spaghetti og bernæssauce. Hold da op! Jamen det kunne jeg godt forestille mig, hvis jeg foreslår et eller andet den sted. Lad os lige se, hvad datteren hun siger. Men det her, det er, hvad jeg tænker, der bliver foreslået. Det, som jeg lige har nævnt. Spaghetti og bernæssauce. Så kunne hun spise hvad som helst dertil. Ingen gang om sovsen den er god dertil eller noget som helst. Det har ingen betydning. Nej. Situationen er bare den, bernæssauce og spaghetti. Så er du for kylling, du kan få bøf, og du kan få frikadeller, og du kan få medister, og du kan få... Jeg er så ligeglad. Kylling, du kan få... Karbonader, krabinetter. You name it! Hun hedder det. Med bernæssauce. Det er næste sovs, der eksisterer for hende. Hun kan ikke lide noget andet. Hun bryder sig ikke om noget andet. Det er bare sådan, det gør det rimelig svært juleaften. Der er ingen bernæssauce til and. Der er ingen bernæssauce til... But why? Jeg ved, hvor hun sidder sådan en juleaften. Hvor bernæssovsen henne? det er underligt barn. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med en gang. En gang med, så bare lyst til at kaste håndklæde i ringen og løbe en vej. Det kan man ikke gøre, det ved jeg godt. Slap nu af. Mødre og fædre, slap nu af. Det gør man ikke, det ved jeg godt. Man tager sit ansvar. Når man har haft den der ind i den der, og kommet i den der, og så er sket 9 måneder senere, så tager man sit ansvar. Jeg ved det godt. Rolig nu. Til dem, der ikke vidste, det er sådan storken, der laver børn. Hvad var dit forslag til aftensmad, det var?
Da jeg fortalte, at vi skal have frikadeller, hvad spurgte du så, om vi kunne få? Pasta bernæssovs. Prøv at sige det lidt højere. Pasta bernæssovs. Det var lige det, jeg sagde. Hun er simpelthen. Det er det eneste, der eksisterer i hendes verden. Pasta og bernæssovs. Bernæssovs og ris. Bernæssovs og pomfritter. Bernæssovs og ingenting. Hun kunne æde det ro. Jeg tømmer lige opvaskeren, og så går jeg i gang med at lave noget mad, og så tror jeg nok lige, der skal redigeres efterfølgende. Men den skal altså tømmes først, så. Jup, det er bare ærgerligt. Det er hårdt med mig. Det er hårdt med mig. Åh, hvor du i så tilfælde. Så er min datter sur igen. Det varede ikke mange sekunder, hva'? Jeg vil bare sige mig, at der har fået noget at spise. Nu vil jeg hoppe ind og redigere. Jeg har lavet aftensmad. Jeg har tømt opvaskemaskinen. Og tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Og det er Emma. Det er Majs. Og det er Kirsten. Kissebi. Og min datter, hun vil gerne lukke den åbenbart. Nej, nu vil hun ikke, fordi hun er blevet afvist. Så nu er hun bare sur og tvær. Nej, den skal være med på afslutningen. Zat, bum, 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 bum. Og det er synd. Det er rent dyreplageri, det her. Men det er typisk børn. Nej, de skal ikke have røven i ansigtet. Er du fuldstændig i øjnene? Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Brrrr.